Hej, velkommen til endnu et afsnit af Elliv her i Bilguiden. Og det her program, det skal handle udelukkende om elbiler, udvikling og i den henseende især batteri. Fordi, hvor sker der også meget på det, og man kan læse rigtig mange. Nu har vi et program været inde omkring bæredygtighed, klima og alt sådan noget. Der er rigtig mange forskellige artikler med forskellige afsæt. Det er der også omkring det her med elbilers udvikling, og så især det her med batteriet. Fordi jeg tror, mange af dem, der ser med nu, har sikkert læst noget omkring NMC-batterier, LFP-batterier, nogle nye batterier, solid state, og der skulle ske meget, og lige om lidt, så kan bilerne køre 1500 km på en opladning, og så videre. Og lades op på 14 sekunder. Ja, sådan noget, ikke? Præcis. Ja. Og igen skal jeg jo lige sige, vi er jo ikke eksperter, men du har din ingeniørbaggrund, og har også sat dig noget ind i det her gennem årene. Og fulgt med i den udvikling, der har været, og det har jeg også prøvet at gøre. Det her med batteriernes sammensætning, og det består jo af nogle grundstoffer, og det er ikke så godt for klimaet, kan man sige, at vi skal udvinde de grundstoffer, og vi har ikke så mange af dem. Du vil altid anfægte bare det. Ja, manden i den prikkede skjorte, han driller lidt der. Ja, præcis. Det er rigtigt nok, at det ikke er en uendelig ressource. Det er korrekt. Men og et af modargumenterne, man ofte hører, har vi slet ikke nok materialer til at lave alle de der batterier. Den del er ikke korrekt. Der er nok af det. Hvad hedder det? Også fordi du var jo inde i et program omkring det her med bly, og det kan vi genbruge. Ja, præcis. Og på en eller anden har vi nok til, at vi bare kan køre i Så kører det bare stort set bare i ring. Så skal der tilføres en lille smule i den ene ende, og en lille smule i den anden ende, er vi nødt til at deponere. I forhold til de forskellige batterikemier eller batterisammensætninger, så sagde du netop et kodeord NMC, som så vidt jeg husker står for nickel magnesium kobolt. Ja, er det ikke mangan? Eller også er det mangan. Ja. Undskyld, mangan. Mangan er det rigtigt. Ja, nu skal lige have, jeg er ikke helt skarp på de der forkortelser der. Men det er ret interessant, at lithiumbatteri i virkeligheden mestendels består af nikkel. Ikke også, ikke? Men vi kalder det lithiumbatteri, fordi lithium udgør en central del af den aktive del af batteriet deri. Ikke? Og batteriet består grundlæggende af en anode og en katode, og anoden, tror jeg nok det er lavet af grafit faktisk. Altså næsten det samme som en blyant. Og så er der kobber i os. Og alle de der metaller der, og blandingen af dem, og måden de er konstrueret på, og sådan nogle ting, er jo det, der gør, at batteriet får de egenskaber, som vi ønsker, de skal have. Det vil sige højt strømoutput og højt strøminput. Det vil sige, at man kan lade hurtigt på dem. Det er en central funktion. Temperaturstabilitet er en central funktion. Lang levetid, mange op- og afladninger er en central funktion. Og så selvfølgelig muligheden for genanvendelse. Ikke? Solid state batterier har man udviklet på i mange år. Solid state batterier har nogle åbenlyse fordele, fordi at vægten er lavere, altså massefylden per kilowatt-time er mindre. Og massen er mindre. Enten i den samme størrelse kan du få mere kapacitet. Samme størrelse, lavere vægt, højere kapacitet, eller gå ned i vægt og gå ned i størrelse og få samme kapacitet som du havde bil, før. En mere effektiv bil. Præcis, yes. Ja. Og samtidig med det så har solid state også potentiale til at kan lades op endnu hurtigere end kendte typer kan. Så det er vel det, man er meget læst om i medierne, det er redningen. Også som jeg synes, flere bilmærker kommunikerer ud. Vi er langt med solid state, det er her lige om lidt. Bare vent. Yes. Men det har du lidt... Jeg er vældig, vældig, vældig begejstret for udviklingen. Jeg er jo selv ingeniør og udvikler selv alt muligt. Blandt andet så der, hvor jeg arbejder, der har vi lavet en udvidet hybridløsning, der gør op med nogle problemer, der er med solcelleanlæg, som gør, at man i meget højere grad kan blive selvforsynende for en meget, meget, meget attraktiv pris. Så det er absolut ikke, fordi jeg er modstander af udviklingen, men vi også nødt til at forholde os til realiteterne. Og realiteten er, at solid state batterier har været under udvikling i de sidste 40-50 år. Man har ikke fået det til at virke endnu i en målestok, der kan produceres. Det er nummer et. Det er et faktum. For der er ikke nogen, der kan købe dem nogen steder. I kan jo prøve. Jeg har ikke kunne finde dem nogen steder i hvert fald. Nummer et. Nummer to. Solid state batterier har grundlæggende den problemstilling, at når man lader dem op, så udvider de sig. Og når du aflader dem, så trækker de sig sammen. Og det gør, at den struktur, der er nogle af de stoffer, der er der i, ikke tåler at blive mekanisk påvirket, altså molekylerne ikke går simpelthen i stykker af det, så har det meget kort levetid. Og det er noget af det, man arbejder med. Så arbejder man med gelé og andre former for materialer for at få løst det problem. Og det går den rigtige vej, men jeg har ikke set nogen endnu, som ligesom siger, ja, nu kan du købe en elbil med solid state batteri.
Det findes mig bekendt ikke på jordkloden endnu. De siger så, det kommer lige om lidt. Men ja, det sagde de også sidste år. Og for i år. Det er ligesom med det der fuldt selvkørende biler der. Det kommer også lige om lidt. Og jeg er meget, meget, meget stor varm tilhænger af fuldt selvkørende biler. Jeg har betalt for pakken endda to gange. Fordi den sølvfarvede, jeg havde før, som I så i, vi måske har set i de andre programmer, som jeg har ødelagt i et trafikuheld. Det var ærgerligt. Heldigvis skete der ikke mere end materiel skade. Men i den var der faktisk også en fuld selvkørende pakke til 58.300 kr. Det har jeg også i den der, selvom jeg ingen glæde af at have den endnu. Og Tesla siger, at det kommer næste år. Elon Musk, han siger det hvert år. Han sagde det i 2022. Der er et fint interview med ham der, sammen med ham fra TED Talk, hvor han siger, when perhaps, han spørger meget forsigtigt, do you think? In famous words, siger Elon Musk så, I'm quite confident that it will be this year. Og det er så halvandet år siden nu. så det med solid state batterier, jeg håber det bliver til noget, og det har et stort potentiale. Jeg vil gerne se det, før det sker. Mm-hmm. Og min bekymring er, lidt ligesom det der med brint, vi talte om i et af de andre programmer, min bekymring er, at der er noget fysik ved de metaller og stoffer, der skal bruges i solid state batterier, som er et problem i forhold til den her udvidelse og sammentrækkelse og så levetid. Jeg siger ikke, det ikke kan løses. I modsætning til med brint, det ved jeg, det kan ikke løses, fordi det kan dikteres, at det er ikke svært at regne ud. Det har noget at gøre med, hvornår brint bliver flydende, og hvor meget det så skal presse sammen og køles af, for at det kan transporteres i en form, der giver mening. Fordi brint i gasform ved 20 grader Celsius, 1 atmosfæres tryk, det vil sige det tryk, vi har her, så 1 kubikmeter brint har sådan noget 0,0 kommer ikke ret meget energi, altså næsten ingen energi. Det skal komprimeres helt vildt, for at det giver mening. Lidt ligesom flaskegas. Altså flaskegas til en grill, hvis ikke det var komprimeret, så ville det fylde absurde mængder for at kunne stege 2 bøffer på sin gasgrill hjemme i haven. Ikke? Og det giver ikke nogen mening, derfor er det mast sammen nede i flasken. Ikke? Og det er det samme med brint. Men det er mere komplekst med solid state batterier, fordi det er mange metaller, der er lagt sammen, og forskellige elektrokemiske processer, der foregår derinde i. Så det er egentlig, essensen af det, jeg siger, det er, der er ikke noget argument for at vente med at købe elbil til solid state batterier bliver en realitet, hvis de overhovedet bliver det. Mm-hmm. Det er første ting. Og det næste, det er, at der er heller ikke rigtig nogen, der kender prisen på dem endnu. Nej. Og der er det jo igen med udvikling. Det bliver formentlig rasende dyrt i første take. Formentlig. Ja. Formentlig. Og så i takt med noget mere udvikling eller mere produktion, så kan det blive billigere, men... Ja. Det, der til gengæld har et ret stort potentiale, det er lithium-jern-batterier. Fordi de er fortrinsvis lavet af jern. Udfordringen med dem er, at de er lidt tungere. Jeg kan ikke huske, mange procent det er, men det kan man slå op. De er lidt tungere end NMC-batterier er. Altså den type batterier, vi typisk bruger i elbiler. Det vil sige, at du får lidt mere dødvægt at køre rundt med. Til gengæld så er det ikke ualmindeligt, at et LFP-batteri, altså lithium-jern-polymer, at det har en levetid på minimum 6.000 op afladninger. Altså det er sådan noget 1 million kilometer, hvis du har tilstrækkeligt stort af dem. Ikke? Og det er en markant længere levetid, end NMC-batterier har. LFP-batterier indeholder ingen kobolt. Plus ved den. Ikke? Det er fortrinsvis lavet af jern. Det er den største del af det, det er jernsulfat. Altså det er sådan let tilgængeligt materiale, som ikke rigtig koster noget. Det kan ikke brænde. Det kan ikke sælge. Ja, det kan det godt, hvis du vil, men altså, det har på ingen måde den der eksplosive konsekvens, som NMC-batterier i værst tænkelige tilfælde under særlige uheldige forhold kan ske at have. Det har LFP-batterier ikke. Og hvis man kan forbedre den teknologi, sådan at den kommer lidt ned i vægt og lidt højere energidensitet, så den fylder lidt mindre, og det kunne man godt forestille sig, at det var muligt at forbedre, hvad kan man sige, energitætheden. Så tror jeg faktisk, det har et større potentiale end i hvert fald en det er en væsentligt lavere hængende frugt og høste end solid state batterier. Okay. Men så har den så også lige altså LFP og NMC, det kender vi jo selvfølgelig fra elbilerne i dag, og LFP er jo, som du også er inde på, den der lidt lavere densitet. Det vejer noget, det fylder noget mere. Lidt mere, ja. Lidt mere, og så som jeg har forstået det, så kan du jo heller ikke lade nødvendigvis lige så hurtigt på batterierne. Cykluserne er flere, som du er inde på. Ja. Det kommer meget ind på batterikonstruktionen og spændingen og sådan noget. Det kommer ind på, hvor mange celler du har i serie parallelt og sådan noget. Så det kunne man godt løse på sigt også? Ja, man kunne komme op på en ret fornuftig ladestrøm. Okay. Men ja, NMC-batterier og solid state-batterier har potentiale til endnu højere ladestrøm. Ja. Det har de. Det er rigtigt. Og det er vel det, der gør, at de fleste elbiler leveres med NMC-batterier? Det er årsagen. Det er den primære årsag til det. Og det er jo fordi, at man er... Altså hvis man nu forestiller os, at vi var gået fra
fra heste til elbiler, så havde det med rækkevidden ikke været et issue. Grunden til, at rækkevidden, altså folk, grunden til, at folk har rækkeviddeangst, det er fordi, de har været vant til, de har ikke været vant til heste. Nej. De har været vant til fossilbiler, hvor man kunne køre 800.000-1200 km på en tankfuld og kunne tanke på nogle få minutter. Derfor er det der er super meget laserfokus på rækkevidde, hvor langt kan jeg køre på en opladning, og hvor hurtigt kan jeg lade op, så jeg kan komme videre. Ja. Det er de to ting, fordi det er jo, og nu kaldte du det før en redning, at solid state batterierne kan være på vej. Jeg synes måske lidt, det er en stramning at kalde en redning, for jeg føler egentlig ikke, at nuværende batteriteknologi behøver at reddes. Nej, okay. Altså, faktum er jo i virkeligheden, at langt de fleste mennesker ikke oplever nogen forringelse ved at skifte til en elbil, fordi de ikke kører mere end 300 km om dagen. Det er ret få mennesker, der gør det faktisk. Og det er der jo også mange eksperter, der er ude og sige, lad være med at fokusere på at vente til der kommer en elbil med et rækkevidde på 1000 km. Det kan sagtens være, at det sker. Ja. Men igen, vi har været inde på det i andre programmer også, og snakket om det her med, jamen, hvad er det reelt, den gennemsnitlige dansker kører om dagen, de her 43 km. Altså, præcis. Og hvor mange gange i et lille land som Danmark har vi behov for at køre fra øst til vest eller nord til syd, og ikke lige kunne afse et kvarter 20 minutters ladning? Det er det. Eller lade på destinationen. Ikke? Ja, og der kan man sige, det har jeg også sagt i mange af Bilguiden-videoerne, altså det her med, at altså for mig at se, så at vælge, altså, kunne du give 200.000 kroner eller 100.000 kroner mere for din S'er, og så fik du dobbelt så stort batteri i bilen, det vil selvfølgelig gøre, at den havde en dejlig opgivet rækkevidde på 11-1200 km, men den ville jo blive mindre effektiv, fordi den skulle flytte rundt på mange flere kilo, så den bliver meget tungere. Mere dækslid. Mere dækslid. Mindre komfort i forhold til styre- og køreegenskaber. Lige præcis. Det vil blive en rigtig klods. Mm. Og derudover, så vil du skulle give usandsynligt mange flere penge for bilen, fordi du skulle proppes et dobbelt så stort batteri i. Ja. Og står det mål med den udnyttelse af de mange ekstra kilometer? Altså, for mig at se, så kan det godt være, at jeg ville kunne, det ville være dejligt at kunne køre fra mig i Silkeborg til København og hjem igen, uden at skulle lade. Men hvor tit gør man så det? Og så gør det om i, jamen hvis man køber en bil, der opfylder det behov, og du har behov for det to gange om året, jamen så kan man også vente om at sige, jamen hvis du sparer 100.000 og køber en elbil, der opfylder dit daglige behov, så kan du også, så er det mange penge sparet ved lige at skulle ind og lade et kvarter 20 minutter. Præcis. Okay? Og det næste, man skal huske, det regnestykke lavede jeg faktisk her for ikke så længe siden, der prøvede jeg at regne ud, okay, jeg har så kørt i alt lige under 600.000 km ish. Det er lav. Ikke? Og hvis jeg regner med, at jeg kunne køre 800 km på en fossilbil, hvor mange gange ville jeg så have været inde og tanke og brugt 7 minutter på det, 6-7 minutter. Ikke? Ja. Og da jeg var færdig med at regne ud på det, og så prøvede at kigge på, hvor mange gange har jeg egentlig superladet og holdt og ventet på det. Og det er faktisk egentlig ikke ret tit, jeg holder og venter på det. Typisk når jeg lader, så har jeg et andet ærne samtidig med. Men indimellem, så er det der sket. Men når jeg lader det hele sammen, så er det faktisk to hele arbejdsdage, jeg har sparet på at køre elbil. Fordi langt den meste tankning er derhjemme. Altså, om natten, når du sover. Om natten, når jeg sover, ikke? Ja. Og det er tid, som jeg ville have brugt på at holde hen på tankstationen og fylde fossil juice på en fossil. Altså, det kan du jo modregne alle de... Præcis. Ja. Det er rigtigt. Lige den dag, hvor jeg... Altså, for nylig har jeg kørt fra hjemmefra op i Nordjylland og hele vejen til København og skulle aflevere en meget vigtig computer til nogle mennesker ved forsvaret. Og da jeg var færdig med at aflevere den, det tog et kvarter, så skulle jeg køre hjem igen. Der var jeg nødt til at lade på vej hjem. Ja. Fordi at jeg kunne ikke nå hele vejen over, hele vejen hjem igen på en opladning. Nej. Så det er 900 km for mit. Det kan man ikke køre på en opladning i en elbil, ligegyldigt hvad for en man har. Ikke? Så der skulle jeg vente på vej hjem. Jeg fik det så til at passe med, at jeg skulle også have noget at spise på vej hjem. Fordi jeg havde jo siddet 5,5 timer i bilen på vej derover, og skulle sidde yderligere 5 timer i bilen på vej hjem igen. Ja. Ikke? Og det er 10,5 timer i bilen. De fleste mennesker, de skal både have lidt at spise, de skal også ind i tis. Yes. Eller på potten i det hele taget. Ikke? Så det blev ikke rigtig ventetid på den måde. Men det er klart, at de gange, hvor jeg kørte til København, har jeg typisk et ærne, der var mere end et kvarter. Selv man kører så langt, bare for at køre hjem igen. så de fleste gange har jeg kunnet lade, mens jeg har været der. Og så har jeg faktisk kunne sætte mig ud i bilen til en fuld opladet bil og køre hjem igen. Ja. Hvis man står over for valget, og det er i øvrigt ellers giver mening at købe en elbil. Ja. Lad os sige, man er i den situation, man kører så mange kilometer, at det er fornuftigt at købe en elbil. Så synes jeg ikke, man skal vente. Så skal man købe en. Og så kan man så skifte til en ny elbil næste gang og næste gang igen. Og på et tidspunkt kan det så være, at det giver mening at købe en med solid state batterier igen, hvis det nogensinde kommer. Jeg har ikke set nogen endnu. Nej. Jeg understreger lige igen. Der findes ikke en eneste elbil, man kan købe, som køber solid state batterier. Jeg har ikke engang set en mobiltelefon med solid state batterier i. Jeg ved ikke, om det findes, men jeg har ikke set nogen. Nej. Så det er en fugl på taget lige nu.
Så jeg er ikke så bekymret for at købe en elbil nu. Jeg tror nok, at den skal nok holde sin tid ud og ikke nå at blive teknologisk forældet af den grund, selvom den kører med et NMC-batteri. Hans Henning, jeg skal lige høre dig. Altså, hvor bekymret er du for, at altså, værdiforringelsen på din bil og det, hvor meget den er værd sådan, i henhold til det her med batteriudviklingen og teknologien generelt på elbiler? Det er jeg ikke specielt bekymret for. Uanset hvad, så vil der altid være et marked for brugte biler. For der er altid nogen, der har lyst til at købe en brugt bil, der kan køre i et eller andet omfang. Det er klart, at det kan godt nogle gange give et gok, hvis priserne bliver sat ned, eller hvis der kommer noget nyt smart, som man gerne vil have. Altså for eksempel den nye model, den har jo endnu lavere støjniveau, og den har 80-90 km længere rækkevidde, fordi den er mere effektiv, og det gad jeg da godt at have. Og det presser selvfølgelig prisen på de brugte. Men det hedder teknologisk udvikling. Det er ligesom at købe en ny laptop. Den du køber næste år, den er så hurtigere og bedre og har mere harddiskplads og bla bla bla, og det trykker prisen på de gamle. Teknologisk udvikling. Det er en brugsgenstand. Så det er jeg ikke bekymret for. Det er jeg ikke. Altså det der med gensalgsværdi, jeg ved godt, det er et stort punkt for mange mennesker. Hvis jeg skulle koncentrere mig om det, så ville mit liv blive kedeligt, det er jeg nødt til at sige. Og det er jo ikke et udtryk for arrogance, for respekt for penge. Altså selvfølgelig skal man have respekt for det, og man skal bruge sine penge så fornuftigt og så klogt som muligt. Biler er for de fleste nødvendige for at kan få en hverdag til at hænge sammen. Og det koster nogle penge at komme fra A til B, det kan man vælge at gøre på forskellige vis. Men nej, jeg er ikke bekymret for, at der kommer en ny teknologi i morgen, som gør min bil fuldstændig værdiløs. Altså på ingen måde. Og selv hvis der gjorde, beholder jeg den bare og kører videre i den. Altså den holder ikke op med at virke, fordi der kommer en ny model, som kan et eller andet min ikke kan, vel? Så det tager jeg med ophøjet ro. Altså det gør jeg virkelig. Jeg er ikke bekymret. Hvis jeg skulle være bekymret for det, så skulle jeg være bekymret konstant, fordi udviklingen går sindssygt stærkt. Så det er ret nok, hvis man sådan sidder og kigger på lidt udefra, så tænker man, hold da op, men det jeg køber i morgen, det er jo teknologisk forældet i går, og ingenting værd i forgårs, vel? Lad være med det. Grunden til, at man køber nogle forbrugsgoder, det er jo fordi, man har en glæde ud af at have dem, og man har en praktisk funktionalitet ud af at have dem, ikke? Og der kan man sige, det var vi inde på et af de andre programmer, at hvis man er meget bange for det her, og ved, at man skifter bil ofte, fordi man ikke kan lade være, havde nær sagt, eller bare gerne vinde, så må man lige, så slipper man for nogle af de bekymringer. Her ja, også. Så kender man sin udgift i hvert fald. Man kommer til at betale for det alligevel, men man kender sin udgift. Ikke? Ja. Jeg kan måske også lige knytte det, som du selv var inde på, jeg tror, det var et af de andre programmer, hvor du sagde, at hvis man køber et nyt tv, nyt tv-apparat. Ja, i næste uge, der kommer der en ny model ud i Elgiganten, som har endnu bedre billeder og større og lavere pris og hvad ved jeg ikke. Det er bare sådan, det er. Ja. Biler betyder selvfølgelig noget mere, fordi det er en noget større investering, end et nyt tv-apparat er. Ja. Men oprigtigt talt, når man har købt, så længe bilen virker, den udfylder ens behov, jeg synes ikke, der er grund til at ligge søvnløs om natten over det. Nej. Jeg har en sidste ting her, jeg synes, vi lige skal snakke om, fordi nu handler det her program jo om elbil og udvikling, og så i særdeleshed batteriet her. Mm. Degradering af batteriet. Ja. Det har du jo også nogle erfaringer med igennem årene med elbilen her. Jeg tror, du siger i et andet program, at den degraderer. Er degraderet været 7-8-9%? 7,5% tror jeg regnede ud til sidst, i det lav, ikke? Og det er efter 230.000 km. Yes. Og det er da noget, altså. Det er der sådan, så jeg tænker, den kører ikke lige så langt nu, som den gjorde, den var ny. Nej. Det man lige skal huske, når man ser den der degradering, det er også, at der er kommet en del softwareopdateringer, som har påvirket, hvordan regner rækkevidden ud. Ja. Og jeg kan se, at det svinger om sommeren, så kører jeg noget længere. Altså den skriver simpelthen flere kilometer nede i. Og det er jo fordi, at når den regner det ud, det ved jeg ikke, hvordan det er på andre modeller, men på den her model, der er det i hvert fald sådan, der regner den jo rækkevidden ud nogenlunde på basis af, hvordan ens kørselsmønster er, kombineret med nogle faste tal og en degraderingsprocent og state of health, som det hedder SOH, ikke? Som er et udtryk for batteriets helbredstilstand i al almindelighed. Men ja, der er slitage på batterier. Det er en elektrokemisk proces, hvor du hælder nogle elektroner ind, eller det er i virkeligheden, du påvirker med elektroner, så nogle ioner, der bytter plads, ikke? Hen over en membran. Og den der membran, der er imellem anoden og katoden, den bliver gradvist nedbrudt. Og det er også derfor, at man anbefaler ikke at lade den stå med fuldt ladet op, fordi så det slider meget på batteriet. Ja. Eller for den sags skyld, lade den stå helt tom, eller lade på den, når batteriet er helt dybt frosten og sådan nogle ting. Fordi det er med til at nedbryde den der membran. Ja. Så hvis man behandler sit batteri godt, fornuftigt, uden at være hysterisk, så kan det holde længe. Altså rigtig længe. Jeg er da ret overbevist om, at den kommer der. Men mindre der sker et eller andet med noget elektronik nede i batteriet, en BMS går i stykker og sådan noget, så kører det da 500.000 km i hvert fald. Ja, ja, ja. Og jeg har også tidligere i Bilgaden lavet en video, hvor jeg kiggede lidt på det her med batteri og degradering og sådan noget. Jeg synes i hvert fald, alle de undersøgelser, jeg kan finde
også omfattende af amerikanske, altså 10.000 plus Tesla'er i USA, helt tilbage i Model S fra 14 og frem, hvor det sådan gennemsnitligt ikke ser ud til heller over en lang, mange år i perioder med flere hundrede tusind kørte kilometer. Altså at være sådan noget, det er jo ikke fordi vi ser en halvering på nogen måde. Nej. Vi snakker mellem 10-20% måske, når du er ude på plus 200-300.000 kørte kilometer og efter en årrække. Ikke? Og jeg tjekkede faktisk lige for sjov skyld min iPhone den anden dag. Og den har jeg haft et par år, den her iPhone 14. Og den sagde, den havde nede på en kapacitet nu på 90%. Ja. Ikke også? Det kan den jo også vise i dag. Ja. Og det ved jeg, altså efter 2 års brug, og jeg har jo den tændt i døgndrift. Ja, altså, og lynlader den. Og lynlader den. Hele tiden. Hele tiden. Altså, ja. Det synes jeg egentlig er helt acceptabelt. Ja, det synes jeg også. Så hvis det er det, vi ser ind i, hvilket jeg fornemmer fra dig og mange andre, man hører om, at det er sådan i det leje. Og faktisk er det jo noget med, at det godt kan degradere lidt mere i starten. Ja, det falder altid mest i starten. Ja, det har sådan og en, så flader det lidt ud, ikke? Ja, jo, det, over det, en lang periode egentlig, før det så går nedad igen. Ikke? Hen mod slutningen af batteriets levetid, jamen, det er rigtigt. Og det er jo kendt viden, fordi vi har haft lithiumbatterier i laptops og mobiltelefoner i 20-30 år. Ja, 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 ja. Så det er lidt større skala, men det er lidt større skala, noget nyt i det. Og det er flere penge. Ja. Og det er jo derfor, folk er bekymrede. Det er fordi, det er mange penge, det drejer sig om. Mobiltelefon, nu den er det en ret dyr model. Hvad koster den? 6-7-8.000? Det er lav, ikke? Men det er jo ikke sådan, som man skal hen og lægge huslån om for at få råd til at købe en ny mobiltelefon. Nej. Det er noget andet med en bil, ikke? Og derfor kan jeg godt forstå den bekymring. Det, man bare skal huske på igen, det er, at den gennemsnitlige dansker kører noget, der ligner 16.000 km om året. Det vil sige, på 12 år når man at køre 200.000 km. Ish. Ikke? På 12 år, så er der nok mange andre ting på bilen, der også er ved at være slidt. Det er klart, når man kører så mange kilometer, som jeg gør, så er batteriet nok noget af det første, der går i stykker, hvis det går i stykker. Ikke? Og det er også noget af det, der mister lidt kapacitet. Men i det daglige, der er det ikke sådan, at jeg tænker ved mig selv, gud nej, den har mistet, nu kan jeg kun lade den op til så meget. Og jeg kan så slet ikke nå frem til København, selvfølgelig kan jeg det. Altså, der er 450 km hjemme fra mig over til København, så selvom jeg har mistet, altså den fra ny, der var den på 652 km, og den er på omkring 600 nu, eller 610, eller hvor meget det nu er, ikke? Ja. Så jeg kan stadigvæk nå til København. Mm. Det bekymrer mig ikke. Nej. Det er klart, hvis den var faldet til 300 km, altså den var halveret, som du sagde før, ikke? Ja. Så havde jeg nok ringet til Tesla og sagt, og så har de nok sagt, jamen det er mere end de der 70%, som den må være faldet. Altså den må falde maks 30, inden at den der garantibestemmelse, den træder i kraft. Mm. Så havde de haft en anden sag. Og det er der jo nogen, der har oplevet. Ligesom der er nogen, der har oplevet, at de har kørt 50, 80, 100.000 i en Audi A6, eller en BMW 5-serie, eller en anden stor dyr bil, og så springer motoren i luften, eller der går en dieselpumpe, eller der er en ventil, der knækker, eller en tandrem, der springer, eller hvad ved jeg. Og så koster det en hel maskine, ikke? Og i de fleste tilfælde får man det jo på garanti eller per kulance, får man skiftet. Ja, ja. Men havde bilen kørt 200.000, så er du på egen regning og risiko. Ja. Og det kan også ske for dem. Men langt de fleste af dem kører jo faktisk uden at man skal skille ret meget ad. Ikke? Ja. Og så synes jeg, det har vi også været inde på tidligere, jeg synes, man skal tænke over det der med, at det batteri er sammensat af en masse moduler. Ja. Og at der er mulighed for også at skifte moduler, ikke bare et helt batteri. Præcis, og det bliver der mere og mere af, det der med, at så skiller man batteriet ad, så finder man den defekte BMS, der sidder der i, eller den defekte celleblok, der nu er gået i judo, eller hvad ved jeg, det kan være, den har fået vand, eller den bare er blevet dårlig. Ja. Ud med den, yes. I med en ny blok, samle batteriet igen, så kører vi videre. Ja, lige præcis. Prøv at høre, det var et afsnit kun omkring elbil, udvikling, batteri, og selvfølgelig, som i alle andre programmer, så er det vores snak, og man kan ikke putte nogle store fede lighedstegn eller streger under, hvad man skal gøre. Det er ikke absolut videnskab. Nej, det er det ikke. Men jeg håber, at I derude har kunne bruge det til at blive lidt klogere på det her, og om ikke andet lige få vores hvad kan man sige, tanker omkring det, og have en elbil, og så også med den udvikling, vi selvfølgelig ser i de her år. Mm. Bland jer meget gerne, som i de andre programmer, i beskrivelsen til videoen herunder, og så vil vi gerne svare på det, hvis vi kan. Så tak fordi du så med.